Når vi mennesker skal etablere et sammenhold, så gør vi det som regel ved at slappe af sammen. Det er derfor, vi spiser sammen, det er derfor, vi drikker øl sammen. Og over i Amerika, indtil Columbus kom og forstyrrede verdensordenen, så gjorde indianerne derovre det, at de røg tobak sammen. Da europæerne kom til Amerika omkring år 1500, så gav indianerne de her europæere noget tobak som gave. Men efterhånden så fik man hævet det med til Europa. Tidt har man kaldt tobakken for indianernes hævn, fordi indianerne derovre blev syge, og vi bragte udbytning og slaveri med derovre. Til gengæld så fik vi tobak og syfilis, men det er en anden historie. Når man er oppe omkring år 1600, så begynder sølvminerne i Sydamerika at tørre ud, og folk begynder at skulle lede efter en anden måde at tjene penge på. Tobak, sukker, bomuld bliver de store produkter, som man begynder at importere til Europa. Og cirka samtidig med, at man begynder at importere dem, så begynder man at udgive en milliard bøger, som handler om, hvor fantastisk tobak er. Den kan kurere pester, den kan kurere sygdomme, og den gør alt muligt dejligt. Dengang der troede lægerne, at alle sygdomme de kom fra ubehagelige lugte. Og i storbyerne dengang, der flød det med lort i gaderne, og bad var noget, det tog man tog til jul. Så der havde været en forfærdelig stank, og tobakken den kan jo altså ligesom overdøve det her med lugt på en eller anden måde. Skadevirkningerne var der ikke nogen, der talte om, og det er egentlig heller ikke så mærkeligt. Kolera, pester, tyfus brager ind over byerne, hvor det er så farligt at drikke vandet, at man er nødt til at give børnene øl, for at de ikke dør af det. Så et eller andet sted, tobak er en langsom dræber, så det var de færreste, der nåede at dø af at ryge, fordi de døde af alt muligt andet lort, inden de nåede til det. I 1800-tallet, så bliver cigaretterne lavet på fabrikker, det betyder, at de bliver endnu billigere igen, og de bliver ligesom bredt ud til hele folket. En rigtig mand i 1800-tallet, han ryger cigaretter og drikker snaps. Omkring 1. verdenskrig, der sender man millioner af mennesker ud i krig, og når de kommer afsted, så får de en rygsæk med fra deres generaler, og i den rygsæk, der er der altid masser af cigaretter. Og virkeligheden er jo også, at når man sidder ude af til krig, så er det så pissekedeligt, fordi der jo ikke sker en skid, før tyskerne kommer væltende, så man lige så godt kan sidde og ryge. Samtidig med det, så sidder de unge kvinder derhjemme og begynder at tænke på deres egne rettigheder. De vil gerne være ligesom mænd og have lige så meget magt, og en af de symboler, man bruger på det, det er cigaretterne. Og da tobakskompagnier hører, at den sidste halvdel af verdens befolkning, alle kvinderne, også vil til at begynde at ryge, så bliver de helt vildt glade og hjælper dem med reklamer og alt muligt andet. Og så er vi i tobakkens århundrede, det 20. århundrede, hvor vi den første halvdel af århundredet, der ryger vi alt, hvad der ikke er boltet fast og nærmest hele tiden, og i den anden halvdel, der forsøger vi at holde op. Fordi man efterhånden jo altså også lærer, at det her er farligt. I 1912 kobler man tobak og lungekræft, og i 1967 kommer nogle undersøgelser, som med al tydelighed viser, at tobakken er en af verdenshistoriens største dræbere. Men det er ikke så nemt at holde op. Som alle os, der har prøvet at stoppe med at ryge, så ved man også, at det her det kan være meget vanskeligt, og på global plan, så bliver det endnu mere vanskeligt, fordi alle de her tobakskompagnier, de tjener milliarder af kroner på det, og det er en af verdens største industrier. Og i den sidste ende, så er det nok sådan, at vi får nok aldrig tobakken helt ud af vores verden, før vi finder en anden måde at komme ind i fællesskabet på, end ved at drikke sig i hegnet og ryge sig ihjel.